Nu skal I høre alle sammen. Vi har sat os for at prøve at undersøge, hvilken sommerøl, der egentlig er den bedste. Derfor så har vi taget kontakt til en række bryghuse her rundt om i Danmark, som har sendt det, de selv mener er deres bedste sommerøl. Så det vil vi prøve at blive lidt klogere på, hvad vi synes er den bedste her i dag. Kan du smage? Ja. Mm. Den smager virkelig meget øl, den her. Ja, det er ikke så heldigt, hvis man ikke kan lide øl. Nej. Det smager flad festivaløl. Mm. Sådan en dåsebajer, der har ligget ude i et telt i 2,5 dage i solskin. Flot anmeldelse. Den dufter til gengæld meget, meget let. Den har ikke den der grimme ølduft. Den smager mere af vin, end den smager af øl, synes jeg. Har lidt. Den er meget god. Ja, så lever hun op derovre. Der er mange små bobler i munden. Hvad siger du derovre? Jeg synes, den er god. Du synes, den er god? Ja. Den er du sidder og siger, at øl er godt. Det er jo, ja, jeg synes, den her er god, fantastisk. Fordi den smager ikke så meget af øl. Har god duft, synes jeg. Frisk ølduft. Ja. En øl at være, så synes jeg faktisk, den er okay. Fordi jeg synes, det er ligesom, den ligger sig lidt mellem den der og den der. Så jeg vil hellere drikke den der, men ja. Altså, bedre end en fad. Eller en tubor. Den ligner virkelig meget øl. Dufter kedeligt. Ja, og dufter rigtig meget øl. Der er ikke så meget sommer over den for mig, må jeg indrømme. Det smager lidt smule sødligt. Honning, ja. Det er rigtigt, den har sådan lidt blød, sød smag. Jeg er ikke helt tilfreds. Den lugter ikke så meget af... Den har ikke det der kraftige ølduft. Den har sådan lidt en sæbesmag. En sæbesmag. Er det en behagelig sæbesmag, synes du? Nej. Nej, det er rigtigt. Der er sådan en lidt halvkemisk bismag. Syntetisk lavendel. Ja, ved du hvad? Det er et godt tegn. Den dufter af frugt og sådan. Den smager godt nok lidt under. Jeg synes virkelig også, den smager. Det er ikke en lidt af skab, måske. Den er meget blomstet, sådan ikke? Den bedste, der sådan, for, øl, for ølkenderen, så er det måske den her. Mm. Og for den, der ikke er så vild med øl, så er vi altså ude i den her. Nu har vi prøvet at diskutere os lidt frem til, hvad det egentlig var for nogle øl, vi synes, der var de bedste. Og det, vi har fundet ud af, det er, at den øl, vi har her, som var nummer 2 på vores liste, det blev også den anden bedste sommerøl. Og sommerens bedste øl, det er den, vi har her. Hvis du spørger eksperterne fra Eurowoman. Det er værd at bemærke, det er en rimelig atypisk øl. Det mener ikke om det, folk normalt forbinder med øl. Det er måske derfor, at du godt kan lide.